Så er der givet startsignal til start nummer 7, Marwan Mustafa og Abadidi Fagboy. Start nummer 8, Anne-Sophie Hansen følger med på banen, og i slut er det Daniel Meinbæk Nielsen. Og resultatet for Julie Høgh Grønvold var 0 fejletid 70,33. Og det er en foreløbig andenplads. Øjeblik, Adam. Far, han rider lige nu. Jeg skal lige filme ham, så skal jeg nok tage dig sød.